Der kan anvendes 4 metoder til at analysere og udvikle den logistiske effektivitet. Vi har om Dupont-pyramiden. Regnskabsanalysen er opbygget over strukturen i Dupont-pyramiden, der er opkaldt efter den amerikanske Dupont-koncern, der i sin tid introducerede denne analysemetode. Ved at følge denne systematik gives der mulighed for at kommentere udviklingen og niveauet i et overordnet nøgletal ved hjælp af et eller flere underordnede nøgletal. Sammenhængen mellem nøgletallene vedrørende rentabilitet, indtjeningsevne og kapitaltilpasningsevne sikrer dels en grundlæggende forståelse for den valgte forretningsmodel, dels at eventuelle problemfelter bliver spottet eller bliver identificeret. Når analysekontoret arbejder med den udvidede Dupont-pyramide, vil det sige, at der også arbejdes med sammenhængen mellem afkastningsgraden og egenkapitalens forrentning. Ligesom der ifølge med værdiansættelse arbejdes med sammenhængen mellem egenkapitalens forrentning og værdien for egenkapitalen. Dupont-pyramiden er en driftøkonomisk metode for analyse af omkostningsstruktur og rentabiliteten i en virksomhed. Dupont-pyramiden læses nedefra og op. I indtjeningsevnesiden fra venstre er det nettoomsætning minus variable omkostninger, som giver dækningsbidrag. Og dækningsbidraget minus kapacitetomkostninger giver så resultat af primær drift gange 100, og resultatet af primær drift gange 100 divideret med nettoomsætningen giver overskudsgraden. Og overskudsgraden ganget med aktivernes omsætningshastighed er lig med afkastningsgraden. I kapitaltilpasningsevnesiden ser vi nede fra højre side varelager plus varedebitorer plus likvide beholdninger. Det giver omsætningsaktiver. Omsætningsaktiver plus anlægsaktiver giver aktiver, som divideret med nettoomsætning giver aktivernes omsætningshastighed. Aktivernes omsætningshastighed ganget med overskudsgraden giver som nævnt afkastningsgraden. Dupont-pyramiden kan anvendes til at analysere den logistiske effektivitet i en virksomhed. Afkastningsgraden kan bruges som et effektivt værktøj i denne analyseproces. Afkastningsgraden giver et præcist udtryk for, hvor god en virksomhed er til at generere et overskud af den investerede kapital. Logistiksystemet kan øge afkastningsgraden ved hjælp af disse måder. Øget leveringsservice medfører øget omsætning og derfor forbedret resultat af primærdrift. Reduktion i kapitalbindingen i varelageret reducerer aktiverne. Reduktion i omkostningerne til driften forbedrer resultatet af primærdrift. Et nøgletal, der kan bruges til at belyse virksomhedens logistiske effektivitet, er overskudsgraden. Overskudsgraden belyser virksomhedens evne til at lave overskud. Logistiksystemet kan f.eks. forbedre overskudsgraden på disse måder. Omsætningen kan øges, hvis virksomhedens leveringsservice forbedres. Materialeforbruget i kroner kan reduceres, hvis indkøbningsafdelingen kan sikre de samme varer til lavere pris. Lønomkostninger kan reduceres, hvis virksomhedens effektiviserer fremstillingsprocessen, f.eks. ved at gennemføre en bedre produktionsplanlægning.